Løb! For egentlig. Løvrings, lad os lige vente på de to andre. Ja. Ja, vi er med jer nu. Ja. Fortsætter bare. Husk at gå rundt om bakken. Ja. Der er en herovre. Ah, Jeg ja. ved så. Og Fik du ham? Ja, det gjorde du. Godt nok. Ja, han er nede. Du går bare i gang, Steven. Kan du se ham, der står på taget? Ja, han er ramt. jeg fik ham. En op ad bagvejen, han død. Ikke til noget. Ja. Nu er en tredjedel af vejen nu. Hvor skyder de fra? Jeg fik en der. Super. Jeg lader. Here you go. Ammo right here. Lige så Der er en snart nede han bag springer, den så er røde det bare med container. Granat op. Jeg kaster granat ned. Der er en lige nede på skibet. Ja. Der er en oppe på toppen af A. Jeg nakker ikke ham, der var Der er dernede. sniper. Vær klar til at løbe, drenge. Og der er afsted. Afsted. Lækker. Jeg er nede. Jeg ved så. Go. Au, Skyder så ham, bliver der ramt. skyder os. Ej, jeg er nede. Jeg ved så dig. Ja, okay. Kast noget medic foran dig selv. Ja. Ja, lige Jeg kør. løber op på. Husk jeres positioner. Ja. Der er en ved punktet. Jeg skal også lige tage. Fuck. Jeg har taget ham. Der er blandes. Der er blandet. Men jeg er nede. Jeg er nede. Jeg skal så vest. Lækker. Jeg er død. Oh. Jeg løber om på. Ej, jeg er nede. Hold dig liv Der er der. ikke flere skud tilbage. Ah, pis, jeg blev taget om på. Ja, fint nok. Vi har vundet, Pis. men det er okay. Ja, ja. Skal lige have et til. De er Jeg det skal samme. højere om den her gang. Ja, højere om. Hurtigt. Afsted. Før de kommer frem. Ja. Jeg er allerede ved at blive skudt. Og jeg er nede. Jeg skal have et race over ved... Ja. Jeg er nede. Jeg er nede. Jeg er også Kom nede. lige. Nej, jeg er også med. De kan fandme godt lide den M60'er der. Ja. Men det kan godt ske, at 3 skal gå en vej, og hvor mange medics kører vi? Jeg går med det igen. Jeg tror kun vi... Jeg går med Ja, det nu. så er vi nemlig... Ja, så er vi 3 medics, det hjælper. Okay. 3 venstre side ind i højre side. Ja, jeg tager højre så. Ja, Åh shit, jeg bliver skudt på. det gør jeg også. Og jeg er død. Kan jeg få res? Ja. Bare lidt souvenir. Du går bare højere om der. Ej, for helvede, mand. Jeg er nede. Pis. Og vi skal have pillet den, dreng. Ja. Ja. Lige stille og roligt, og så pille den ned. Kunne jeg få noget... Nej, det Net skal ikke her? over ved. Nej, jeg er nede. En nede op på taget. Jeg prøver vester. Jeg fik en til. Kom frem af. Ja. Lad os løbe op igennem midten. Ej, jeg skal have noget med det, inden jeg løber videre. En ned af dem. Kom med. Jeg står heroppe og piller dem.
Ja, Jeg har en til nede, de er nede 2 igen. lækker. Og en til nede igen, kom så. Ja, jeg kommer. Jeg dør nu af en granat. Jeg er nede igen. Du bliver reset. Jeg løber om på. Pladser. Jeg planter. Ja. Ja. Sæt Jeg dig lader. på din plads, Jesper. Jeg er om på. Jeg er nede. De er over for disse nu. Ej, jeg er nede, pis lort. Sørg Og for fjerne dem, der er det samme. Kan I fjerne dem, der er det samme? Jeg kigger ned. Jeg kigger om de kommer nedefra. Jeg får slå dem ihjel. Godt. Er det klar? Nej! Ej! Fuck. Hvad skete der? Ned og plant igen. Hvad er ude at lade? Jeg planter. planter. Nå, godt. Planter. Som I nok kan se. Jeg er nede. Kommer op. Jeg er nede. Pis, om Er på. det det samme? Jeg er Løber nede ikke om foran på. jer. Der kan godt ske, der er en deroppe. Pas på med det. Han er nede. Det er der. Der er en om på. Pas på med det. Pas på. Der var jeg er så. død.